Hej og velkommen til Sikkerhedshjørnet. Mit navn er Asger, og i dag skal vi demonstrere 3 ting, som kan gøre virkelig ondt, hvis du gør noget forkert med dem. Den første er, hvis du har noget hårdt i hånden, så skal du ikke begynde at svinge med den. Fordi du kan ramme nogen, ligesom jeg lige demonstrerede på. Og det kan altså gøre rimelig ondt. Videre til næste. Hej og velkommen til anden regel i Sikkerhedshjørnet. Her sidder Johan, og vi lader som om, at den her stol er hans cykel. Han har ikke klikset sin cykelhjelm, og han bremser alt for hårdt. Uha, det var ikke så godt. Nå, videre til næste regel. Hej og velkommen til regel nummer 3 i Sikkerhedshjørnet. Hvis du står med en plastikpose og får en pludselig lyst til at kvæle dine venner med den, så husk at lade være. Ligesom jeg demonstrerer på Johan. Så tager man den bare over hovedet. Det må jeg aldrig gøre. Men hvis I prøver, så skal I sørge for, at der aldrig er hul i den. men ikke fordi I skal prøve. Og jeg tror, jeg tager den af. Johan? Ja, det skal man aldrig gøre. Vel, Johan? Johan, vågn op! Ja, det er så alt for i dag. Tak. Pis, nu skal jeg endelig forsøge kanin.